Hejse alle sammen, og velkommen til i dag. Sidste episode lovede vi jo, at vi ville lave sådan noget plot frem, eller vi ville lave på et plot. Vi blev så enige om, at det blev mit plot, så han har fået trust til, at nu vi kan hygge. Men så vil vi, de penge vi fik sidste gang, det kommer vi så til at bygge. Og måske kommer vi også til at bruge lidt af næste episode på det. Men vi kommer også til at mine lidt, hvis vi miner. Og til at starte med her, der vil jeg bare gerne sige, jeg fik jo en minebombe i min vote i sidste video. Jeg fik bedrock. Så den tænker jeg bare, at jeg går hen og åbner i J. Vel? Så eller prøv lige at vente på mig, så kan mine se og lige se det. Eller dem, der følger med på det her. Ja. Prøv lige at se det. Skal den måske ikke lige reset? Vi tager lige en anden. Nej, den skal lige reset, eller? Nej, Max. Hvor lang tid tager det egentlig, for den er reset? Det kan tage lang tid. 5 minutter. Kom, vi går over til warp. Warp H. Så prøver du at kaste din minibombe. En lille minibombe. Nej, vi går til warp I. Så går vi til warp I. Prøv lige at vente på mig. Warp. Er I klar? 3, 2, 1, kast. Jeg kan se, hvor stort hul det gør, og det var bare en lille en. Hvor meget fik du ud af det? Sådan rimelig meget. Hvor meget? Okay. Næsten 20.000. Men kommer du over til PH? Ja. Så får vi bygget noget. Så får det gøre sådan her. Så hvad skal vi få bygget i den her i dag? Det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald nogle, jeg har nogle nether bricks, hvis der. Skal vi få bygget et hus? Jeg køber noget oak wood. Men jeg ved aldrig, hvor meget man skal bruge, så jeg køber lige 2 stacks. Clay, hvad tror du, vi skal bruge clay? Det ved jeg ikke. Skal vi... Jeg tager bare noget... Hej med dig! Hej med dig, min lille ven! Jeg har ikke nok penge. Kom indenfor! Okay. Herinde. Nå, tak. Ja. Jeg tog de 3. Lad mig lige prøve at lave gulvet. Vent. Jeg lige om der er noget billigt i af. Jeg mangler stadigvæk lige at lave formen. Legendary X. Ej, hvor hader jeg bare lige, at jeg har ikke har nogen skov. Hvad skal gulvet? Skal det bare være 3? Skal det? Det tror jeg vel. Lol, lag. Og vi har speed, det er fordi en af vores, dem der er tæt på os, har en beacon op at køre, som I kan se over i mit hjørne. Som nu væk. Jeg nakker lige nogle diamonds blocks til et skål, så jeg lige kan blive lidt hurtigere. Og vi laver bare en flot form, som vi kan bruge. I må gerne skrive, hvad I synes om vores lille hus. Vores lille hus. Der kommer nok også til at blive en shop herinde. Nej, det bliver ved siden af. Nej, indeni, synes jeg. Ved siden af? Indeni. Okay, det finder vi ud af. Ej, hvor vil jeg gerne have en god hurtig pickaxe. Ja, jeg vil virkelig gerne have haft en legendary pickaxe. Ja, så har du fået mange. Ja, nu fik jeg jo en legendary axe, men ja. Den er nok også god nok, når den her. Til sidst, det er noget, vi jo ikke ser i sidste episode. Vi jo set. Nej, der fik jeg et par mystery boots. Så uheldig var han. Uheldig? Det var da heldigt. Du har intet armor, ja, så du kunne bare selv sige noget. Ja, bare hold kaj. Jeg vil ikke have det. Jeg skal lige hurtigt hente noget mere ressource. Hallo. Som hvad? Det ved jeg ikke. Et eller andet. Du må gerne sige, hvis det bliver for kedeligt. For vi kan jo nemt lave noget andet. Der. Og I må også meget gerne skrive, om I gider at se noget andet, når vi bygger vores plot. Ja, for så kan vi jo bare få bygget det off-cam, når I ikke ser det. Og så kommer der måske også en daily life ud i morgen fra min side af. Nej, ikke i morgen, i overmorgen. Jeg er nemlig ikke hjemme i morgen. Der er jeg et sted hen. Eller
skal det, eller er I så heldige, at det bliver i dag? Det har Og vi fundet ud af. måske Og fra hans side af. Vi skal Et lige finde eller af, hvor det passer os. hvor vi i hvert fald kan lave en til sammen. Og så, jeg har sådan noget, en gang imellem, så kommer der sådan noget dagens subscriber ved mig. Ja, og jeg har faktisk en dagens subscriber. Jeg er den eneste sådan rigtig. Dagens subscriber er... Mig. Ja, Fordi jeg er den eneste sådan rigtig lige har været inde og subscribe til ham. Men min dagens subscriber, det er en heldig ged, som hedder goatgamer.dk. nej. Er han det nyeste? Nej, han er ikke den nyeste, men han er sjovt nok. Jeg synes bare, det var et sjovt navn, og så synes jeg, det passede godt. Og så da jeg skulle tage mit lille spinhjul, som jeg har, tænker jeg nok, så fik jeg også goatgamer.dk, så han er så heldig, at han blev dagens subscriber i min YouTube-kanal. Han har faktisk også en YouTube-kanal, der hedder goatgamer.dk, og ham kan I følge ind, men ham kommer der så ikke link til i description. Nej, ham kan du heldig selv er han. finde. Ja. Han laver så heller ikke computervideoer, han laver kun iPad. Han laver kun iPad, og hvis I er heldige, så skal han vist snart begynde på et eller andet nyt. Åh, tiden går hurtigt. Ja, tiden går hurtigt, men det er jo også sådan, når man bygger plot. Det kan jo bare være, der kommer en episode 3, hvor vi miner, og så en episode 2, ja, hvor vi bare begynder. Magnus, kig. Ej, stop! Jeg kan Seriøst! bygge det igen. Rolig. Jeg skal bare vise dig, hvor hurtig min økse var. Hvorfor miner jeg med sko? Hvorfor mener du lige før med hånd? Det ved jeg ikke, spørg ikke mig. Lol. Ej, du har bare mega mange dias. Så er du lige en, der støttede serveren. Så skriver man lige GG Max Simum. Nå, var der en, der støttede? Nå, købte han noget? I don't know. Spørg ikke mig. Jeg har ikke holdt styr på sådan noget. Må jeg få S til en plot min? Nej. Klar, dude. Vi har ingen plot mine. Hvis vi havde så... Der er udsolgt. Vi overvejer sådan at lave sådan noget, at alle dem, der er subscribet, kan få add til vores platmine, hvis vi får en. Hvad fugle laver du? Jeg har gear. Kan du ikke se, jeg har gear på? Jeg gav dig bare noget. Jeg hader bare... Fik jeg måske lidt for mange dias, da det var. Men det var alt det for mit gulv. Nu skal jeg låne noget mere træ, jeg gider bare ikke. Jeg kunne have bare fjernet det hele, og så lige have ventet. 1, 2. Men har I haft en god dag derude? Det håber jeg da. At I ikke bare sidder hjemme i sengen og bare... Jeg har haft en lortdag. Undskyld fordi jeg bander, men... Sådan I ved, nu har jeg bare lige sådan... jeg har ikke fået lov til noget sjov. Så vil jeg sige, at så vil det hjælpe lidt med at sådan sige til jeres mor og far, at I gerne vil lave noget sjovt med dem. Fordi så vil de måske gerne lave noget sjovt. Og vi optager ikke sådan hver dag. Vi lægger bare nogle videoer ud, når det passer, og sådan, når det er hyggeligt. Hvis I kender det. Ej, hvor driller de her mig lige nu. Vi skal snart til at runde af, har du lagt mærke til det? I må undskylde, fordi vi ikke bruger verdens bedste optagerprogram, men vi synes bare, OPS det lægger lidt for meget. Se, det hele grunden af, at OPS det lægger. Nå ja, kommer du her, Magnus? Vi skal til at runde af. Tæt og tæt. Tæt og tæt, Magnus. Der Der er 30 sekunder. Ja, okay. Jeg smider lige noget... Nej! Giv mig lige nogle kister. Giv mig lige. Ja, jeg har ikke Jeg skal nogen. lige have noget lort. Jeg har ikke Så nogen. drop noget træ. Har du ikke noget? Nej, Her. jeg er lort. Skynd dig. Hallo, der er 20 sekunder. Nej, vi får bare rundt af. Og Men farvel, men ha' en god dag, og vi ses i næste episode, som snart kommer ud. Hej! Hej!